Spændingen ved spillet. Det er det, BetSafe handler om. Er du klar? Lige nu kan du få dit første indskud fordoblet, så du får dobbelt så meget live-bet-spænding på Rungsteds kampe. BetSafe. In it to win it. Nikolaj, hvis vi kan høre noget her i larmen på ismaskinen. I har lige fået overstået en hård istræning her. Er I klar til på tirsdag mod Herning? Helt klart. Ja, vi har noget, der skal avanceres ikke, fra i fredag, så vi kommer stærkt ud igen på tirsdag, der skal have en sejr der. Nu har I fået point i, jeg tror det er 9 ud af de sidste 11 kampe eller sådan noget i den stil. Men I har problemer med at slå Gentofte. I tager til Aalborg, I tager til Herlev. Har du problemer med at forstå, hvorfor fansene de er lidt forvirret over, hvad der sker? Nej, det har jeg overhovedet ikke. Altså, når vi vender til ismaskinen kører, så tager jeg den lige. Nej, det er selvfølgelig ikke godt nok, at vi taber de kampe der, hvor man skulle sige, at det var ligesom at sikre point, ikke? Men når dagen er om, så er det vigtigt, at vi spiller godt mod de gode hold, fordi det er de hold, vi skal møde, når vi rammer slutspillet. Så er det ikke hold nede i bunden. Men derfor skal vi selvfølgelig stadig vinde de kampe. Men der er ikke andet for at blive ved og så at spille godt i de momenter, vi nu gør, som tredje periode mod Aalborg, ikke? Så det med, og så videreføre det til næste kamp, som så er mod Herning her på tirsdag. I har kun scoret powerplay-mål i et af de sidste 10 kampe. Ja. Er det noget, der sådan er på nippet til at blive løst, eller er det sådan, det bare er? Ja, det vil jeg jo helst sige, at det er det, ikke? Nu fik vi 2 mod Gentofte, ikke? Tror jeg, det var. Og det lunede godt, at for det kørende er tredje gang, ikke? Jeg synes egentlig, vi havde nogle meget gode momenter mod Aalborg også, men man fik lidt gent, og vi træner jo rimelig hårdt på det, så jeg er rimelig forsigtig til at slutte med, at vi også kommer. Du har scoret et par mål i de sidste 3-4 kampe. Morten Gren har også scoret et par mål i de sidste kampe. Det ser ud som, den kæde der, den er begyndt at løse noget målscoringsproblemer. Ja, altså, du ved, som sæsonen skrider frem, og man får trænet mere sammen, så synes jeg faktisk også, at kemien ligesom begynder at komme bedre, ikke? Og jeg synes, at mig og Morten og Jonas kommenterer hinanden egentlig godt, og det er så lykkedes her de sidste par kampe. Så lad os blive med det, jeg håber. Mens vi lige venter på ismaskinen en gang mere, så kan jeg da lige tilføje, at der var en del mennesker oppe i loungen og nede i den ende af hallen, der mente, at du faktisk scorede et mål mere her imod Aalborg. Der var et skud, der dommeren mente, ramte overlæggeren, men der stod hvad siger jo, du? Der stod jo nogle mennesker bag mål og sagde, at den ramte bagstiveren af målet, og der stod nogle mennesker oppe i loungen og sagde det samme. Og så stod der nogen, oppe i den sidste lounge deroppe, Skybox deroppe, som sagde det samme. Så altså, muligvis var den inde, men der må man kunne ikke se noget. Det gik også hurtigt. Jeg synes også, det var svært at se, og det er bare, hvad der sker. Ikke? Så må man bare lave en ekstra her på mod Herlig til at starte. En anden god gang, så er det nok Rungsted stort til at få den noget. Tak skal du have, Nico. Det er